Hey folkens, så er vi tilbage igen. Denne gang med et nyt Topps fodboldprodukt. Topps Gold er landet. Og det er jo et af de her lækre produkter, vi kender. Som man kan sige, der er deres premium papprodukter. Vi havde Deco, så har vi Gold. Som nok er de to, der fører. Noget nyt i år. Der er færre kort i pakken, men de har smidt en ekstra autograf i. Så det man kan forvente, det er 2 autografer per boks og 2 nummererede paralleller. Jeg har oplevet at få mere end 2 indtil videre. Og ja, så er der 4 pakker med 10 kort. Det giver 40 kort. Så det er heller ikke lige det længste rip, men de her er faktisk rigtig fede. Og hvis nogen af jer følger vores breaks, så vil jeg også have set de her, og kommer til at se en del af dem fremover, fordi der er en rigtig fed sag. Men jeg skal jo lave en lille anmeldelse, og det er jo derfor, vi alle sammen er her. Det er ikke kun fordi, jeg er så fantastisk begavet at høre på. Der er nok mange, der har ment det modsatte, men vi lægger ud. Jeg kan sindssygt godt lide designet i år. Dejligt funky. Igen, der er lidt 80'er vibes over det. Og jeg har heller ikke noget imod, at de har cuttet nogle af basekortene. Slet ikke noget imod at give os en ekstra auto. Det er jeg faktisk rigtig glad for. Og vi kan se her, der kommer et hit ind i midten. Men igen, prøv at se. Det her, det er base designet. Og det er altså bare funky. Og flot. Og ja, jeg er vild med det. Vi har Ramos her som vores første. Så har vi en Elite Yamal her. Nice. Elite er det subsættende, der er i. Så det var rigtig fedt. Det lægger vi lige her. Så havde vi Ousmane Dembélé på basen. Der er en til Elite her. Det er Mo Salah. Det var lige for at tjekke. Vi kommer til at lave en spoiler. Og en Jude Bellingham. Så man må sige, navnet passer meget 3 virkelig Elite-spillere. Vi lægger det hele herovre. Så der er Skriniar. Og Haaland Elite. Det er alle de store banditter, vi hiver. Vinny Junior. Som lige sendte Haaland ud af Champions League for nylig. Zirkzee. Og, nice, ja. Igen, Topps Gold-kortene i år, ikke? Jeg er en sokker for guld, og så de giver dem sådan noget cracked ice. De er bare lækre. Altså, der er ikke noget at sige. De er bare virkelig lækre. Så virkelig stort cadeau. Thumbs up til Topps. Ja, elsker den vej, de er gået med det i år. Og jeg synes faktisk, de fleste produkter, de har produceret, har været rigtig gode i år. Så har vi en Future Stars, det er rookie-sættet. Der har vi Joram Zago. Så har vi Harvey Elliott. Og ja, igen, det er bare et flot design. Den ligger meget tydeligt, den her nummerering. Det var godt, jeg ikke lige ved at snyde også der. Den ligger faktisk her. Så har vi Udogi. Timothy Weah. Lucas Bergvall, det er jo en af dem, vi rigtig gerne vil have. Ham og Endrick er vel de 2 store rookie chases. Tomori. Og Seni Mayulu. Og det er tilladt at grine af nogle af mine udtalelser, fordi der er nogle af de der drenge, jeg ikke har styr på, hvem er. Bastoni. Og Mason Mount til sidst i den pakke. Jeg kan lige så godt egentlig lægge klar, for der kommer til at være 2 hits mere. Som minimum. Og lad os kigge. Den ligger faktisk næsten allerbærst. Mickey Moore. Future Stars til Tottenham. Ferland Mendy til Real Madrid. Andreas Cuenca. Future Stars til Barcelona. Brennan Johnson. Marco Asensio. Tajan Buchanan. Robert Lewandowski. Og så har vi vores parallel her. Og så har vi Muani. Vi har Bilal Touré. Og en Future Stars. Okay, jeg glemte lige Nwaneri selvfølgelig fra Arsenal. Også en af de store chases. faktisk nogle okay rookies. Og
Så den her er så ikke helt dum, den vi starter ud med her. Lautaro Martinez på den der gold. Og typisk, altså indtil videre det jeg har set, der man får 2 af de her per box. Jeg tænker, vi sætter dem herude, så kan være de andre hits inde i midten. Men jeg elsker de her, de er så flotte. Og nu vi snakker om hits og hvem vi gerne vil have, så har vi Endrick, nice, på Future Stars, og så har vi et hit her, som vi gemmer her. En til Yamal Elite. Så har vi Lucas Hernandez. Vi har Ethan Wheatley til Man United. Så har vi Sagau til PSG. En Elite Musiala. En Gonzalo Ramos. Og en Bilal Touré. Men ja, altså igen, basekortene, jeg synes, de holder 100% vand. De er sindssygt fede. Så har vi vores Future Stars. Igen, det ser virkelig også godt ud, de her kort, ikke? Lækkert sæt. Og vores Elite. Det må man sige. Altså det passer meget godt, ikke? Musiala, Yamal, Vini, Haaland og Salah. Det bliver ikke meget mere Elite-spiller end det. Lad os lige prøve se her. Jeg vil gerne gemme autoen til sidst. Det var en auto. Det var ikke en auto, det der. Det var en auto. Okay, så vi starter med den her. Lad os se. Det er en af de her base paralleller. Man kan se de 2 streger der. Så igen 4 hits i en box. Det er jo ikke dumt. Er det Harvey Elliott? Nej, det er hvad han hedder. Marquinhos? Nej. Der var mange gode gæt herfra. Ingen af dem var rigtige. Det var Gonzalo Ramos 4 ud af 99. Så ikke helt lige så lavnummereret, som man godt kunne tænke sig. Men en OK-spiller. En OK-spiller at få. Nå, lad os se, hvem her Højlund han gemmer på. Hvad er det for en? Det er en Future Stars. Endrick. Den er jeg glad for. Future Stars Endrick 23 ud af 49. Det er ikke et dumt hit. Nice. Jeg så godt, der var et Real Madrid-logo. Jeg har ikke lige set, det var Future Stars sættet. Så jeg var sådan lidt, hvem kunne det være? Men Endrick ud af 49. Den er jeg glad for. Jeg tror, vi starter med den her auto. Under Jude. Det er en base auto igen. Vi kan se stregerne her. Det er Champions League i det mindste. Hvem er det? Skriniar. Det var da Skriniar, og det er en base auto. Ikke nummereret. Men prøv at se, hvor flot den er. Altså, den skriger bare i ens ansigt. Lidt øv, den ikke er nummereret, men ja, en flot auto. En flot auto. Og en OK-spiller. Jeg tror lidt, at når man lige rammer den Endrick, så skal man måske ikke have de højeste forventninger til autoen. Men lad os se her. Det er en til fra base-sættet. Jeg håber lidt på, at vi fik en af de andre udgaver, men lad os prøve at se her. Det er også Champions League. Jeg har ingen en som der. Den er vist nummer. Den er til 10. Okay. Fra Tesi 2 ud af 10. Det var faktisk en rigtig fin boks der. Jeg var lige lidt... den anden auto, den var ikke super god. Men 2 rigtig gode kort, rigtig god Endrick, rigtig god auto her, nummereret til 10. Og så de 2 andre ikke verdens bedste, men stadigvæk fine spillere. Men jeg synes igen, det her med, at man får 2 nummererede kort og 2 autoer, det giver bare noget til sættet. Og de her gold paralleller, ikke? De er simpelthen så smukke. Så en lidt dyr boks, men helt klart min anbefaling, hvis man skal åbne et eller andet, så får man altså nogle rigtig, rigtig sjove oplevelser med de her, ikke? De her guldkort, sindssygt smukke. 2 paralleller.
2 autoer. Hvad mere kan man egentlig ønske sig? Der er ikke så meget mere. Karakter? Ja, det vil sgu ikke 7-8 stykker ud af 10. Jeg synes, det er et rigtig fedt produkt. Jeg ved ikke, at det ikke altid husker at give karakterer, men nu gjorde det. Så helt klart en anbefaling herfra. Hvis man skal bruge sin sparepenge på et foderprodukt, så kunne jeg godt anbefale det her. Igen, sikker på at få 4 hits. Super, men jeg siger tusind tak, og hvis I vil være så søde, like og subscribe. Det gør det meget lettere, når der kommer nye videoer op. Og hvis man også har lyst til, gerne en kommentar, hvis man synes, der er noget, jeg gør godt, noget, jeg gør skidt. Det vil i hvert fald også være rigtig fedt. Men hey, ellers så må I have en super god aften, og så ses vi derude. Hej!